Velkommen til CS-serien, hvor du i dag finder ud af, hvordan i alverden den her situation på en eller anden mærkelig måde alligevel blev vundet, selvom den virkelig så tabt ud. Og samtidig finder du også ud af, hvordan den her situation den blev vundet, og trust me, det var der ikke nogen, der havde regnet med. Mission failed. We'll get them next time. Vi er nu blevet guld Nova Rank. Guld ranksene, det heroppe det bliver rigtig seriøst, så vi implementerer nye strategier, som for eksempel at booste. Relax. Eller de helt nye meta-strategier, hvor man i sidste runde moonwalker ind i den sidste fjende. Det er alt sammen med i dagens Counter-Strike-video. Jeg håber, du vil like den, og tusind tak, fordi at tager så godt imod den her serie. Det er så vildt, mand. I lapper det bare i, og jeg elsker det, for jeg er virkelig blevet grebet af Counter-Strike. Ny video. Hey guys, good luck, have fun. Hi guys, go for short. Alright, let's try it. Short it is! Alle mine shortkings derude. Er I klar på det her? Løber suicide her. Semi-risky. Næste fang ind er hjertet. Der er en midt, der står og venter på det her. Kan jeg godt komme forbi her? Jeg prøver. Okay, det er mig, der har bomben, så jeg skal med her. Semi op ad bakke. Jeg synes godt, at vi bliver deleted her. Jeg prøver at få et plant. Jeg håber ikke, at jeg dør for kort. Og rigtigt nok, så var han der. Jeg trækker mig fuldstændig. Jeg har to mates, som vi får assisten der. Jeg trækker mig fuldstændig. Tanken er egentlig bare, at jeg overhovedet ikke vil have, at han skal skyde mere på mig. Og så kan han undre sig lidt over, hvor helvede jeg bliver. Så kan mine mates ligesom tage over, så vi kan forvirre ham lidt. Jeg troede, jeg var mere low end 70. Jeg troede, jeg var virkelig low, og derfor jeg bare ville stikke af. Og så lade min mate tank lidt skud. Hvad gør vi her? Jeg fik sgu ikke MVP'en. Det var fordi han fik to kills ham der. Alright. 3A, go. Spændende. Altså vi har jo webs på dem, så vi burde ikke være super bange for en gunfight. Men selvfølgelig hvis de har købt maskinpistoler og shotgun, så kan de sagtens kæmpe tilbage. Der var 3A, burde vi så ikke gå B eller hvad? Lad os håbe, der er en scout her, der lige piller mig med et skud i ansigtet. Der var en der. Det var vist en deagle. Jeg hader deagle i øko-runder. Jeg dør altid til den. Så er der et land, der bare sigter som en gud. Go B her. Ja, lige nøjagtigt. Go B. Ja, let's go B. Jeg har lige ved at få skudt mit hoved af der. Jeg tror altså også, B det er stedet at være. Jeg tror endda, de har trukket sig. Wow, okay. Jesus. Nice. Okay. Meget kedelig runde fra mig der. Jeg lavede ingenting. Jeg løb bare rundt og var sådan, hallo, hvad så? Hvad laver I? For jeg laver absolut ingenting. Og tak for tippet om at slå MVP-musikken fra. Så jeg skal sidde og tabe ud hver eneste gang. Det er jeg virkelig glad for. Tak for det. Alright. Så de kalder short igen her. Oh snap. Han pløjede lige ham der igennem smoken. What the fuck? Han kunne da 100% se mig ham der over smoken. Guys, please say info. Next one. Ja, info. Jeg fik short at vide. Nu står jeg som den eneste på short. Wow, Johnny. Wow. Det er noget lort der. Jeg turde næsten ikke engang kalde voice comms, for jeg var så stresset. Alright, får lige plantet den der. Lækkerier. Lad os tage en smoke med den her gang. Jeg double flashed midt den sidste gang, hvilket fik ham der sniperen lidt væk. Men han kunne virkelig nemt at dræbe mig. Han kunne sagtens se mit hoved igennem smoken der, så det var ved at blive en lille smule risky.
Jeg kunne godt finde på at flash ind på B. 1B is low. Han er faktisk low ham på B. Shit, der kommer steps her. Han er car, hopper ned. Bumpen er ned. Hopper ned af car igen her. Lyder det til. Trækker sig eller hvad? Han er på car igen. Hvad i alverden var det? Hvad fanden var det? Jeg tror jeg kommer til at trykke på... Jeg ved ikke hvad jeg kommer til at trykke på. Men til sydlandet 4. Hvad fanden er det, mand? Det var et easy kill. Altså, han parkurede rundt derinde på kassen. Det var verdens nemmeste kill. Og så kommer jeg til at tage moloen frem. Det er altid en super god idé at tage en flaske vodka. Antændelig vodka frem. Overfor en, der har et fuldautomatisk våben. Det er en super god idé. Wow, jeg har faktisk lyst til at købe AWP her, men måske jeg skal spare pengene så, hvis det er en B'er. OB. Jeg tror faktisk, jeg lige kører lidt billig sprøjt her så, hvis vi kører B. All B, vi har en Lone Ranger, der overhovedet ikke kører B. Spændende. Blue, are you coming B? Nope. Nope, super. Kaster han lige en molo, hans egen molo. Var det hans molo, han løb over? Det var det vel ikke? Front doors. Nice. Dark måske? Jeg er rimelig sårbar over for dark her. Okay. Noise, så der er en sniper et eller andet sted. Redding gad faktisk godt af. Så er det fri for at købe min egen AWP. Jeg havde jo tænkt på det, at det skulle være min AWP-runde. Jeg gad altså godt have den AWP der. Prøv at høre, jeg vil gerne have den AWP der, så giv mig den. Tak skal du have. Jeg har aldrig nogensinde fået så nem en AWP i mit liv før. Hvad fanden? Nu sidder vi på 7000. Og vi har en AWP, vi ikke har betalt for. Very nice. Har lyst til at lege lidt med ham. De plejer at have en på, altså i midt. Men det kan også være, at vi bare lige skal stå her og hygge lidt. Så de har en sniper igen. Han er dog afgået ved døden. Nu ser det ud til. Vi får to hurtige kills. Vi har en, der går ud i midten. Wow, og han får ham. Spændende. Kunne der komme en fra korten her? Det er han... Wow. Han kommer i hvert fald bare stormende uden shift ham der. Han er pisse ligeglad. Wow, vi løber jo hen over dem. Hvad er det her for et game? Jeg synes ikke, jeg bidrager med noget. Jeg ligger alligevel nummer to. Jeg ved ikke hvordan. Jeg synes ikke, jeg laver noget som helst. Men det må vi vel gå ud fra, at jeg gør, eller hvad? Hvis jeg ligger nummer to, må jeg da lave et eller andet. Skal vi lege... vi kan godt... Sure, we can try along. Jeg er klar på at lege lidt lang. Den griber jeg godt nok, den der. Jeg vælger sgu bare blive stående i den. Som en sand champ. God plan. Good job, buddy. Bare plant. Så har vi den. Oh shit, var det ingen... CT. CT shorts. Okay, vi har en i pitten, så... Whatever. Hvis vi har en i pitten, så går jeg ud fra, at han går rimelig apeshit på ham der, der skulle forestille at stå hernede. Og der er en, der er død også nu. Okay. Long. Long? Nice. Så er jeg lige kommet ned og hilse på ham, hvis der. Hvad sagde den, så efterlader der nogen til mig, mand? I dumme møgsvin. I er lidt for hissige nu.
Jeg har ingen chance for at få nogle frags, man. I boller dem jo. Kæft, det er kedeligt. Der står 3-1 efter 7 runder. Eller jeg har 3-1 i score efter 7 runder. Eller det passer ikke. 3-1-1. Det er røvsygt, det her, man. Hold on, kød. Alright, kommer ud på lang igen. Jeg føler, at vi kommer lidt for langt ud på lang hver eneste gang. Eller lidt for nemt ud på lang, hedder det. Hvad foregår der? Hvad fanden skete der? Jeg så ikke, hvor der var en. Jeg har bomben. Det er korrekt. Det er korrekt, John. Jeg kan godt se et planer til lang her. LTB. Very much B. Kæft et game, man. 7-1. Jeg føler virkelig ikke, jeg har... Ham der, Nest One her, han har lavet mig bare hygget sig. 15 frags, man. Fy for satan. Han har haft det vildt. Jeg har $15,800. Jesus. Men igen. Altså, vi sidder på 10 minutter optaget lige nu. Jeg går langt. Den her optagelsesfil, den er 10 minutter lang. Det er der med hurtig game. Det kunne være over lige her om et minut eller to. Den ting. Double flash long. Random med chat. Yeah. All long. Tror jeg rigtig meget, jeg dør. Oh, vi fik sygt mange af dem, jo. Lige pludselig er det en one-on-one. Nej, jeg får assisten på den. Hvor er det sindssygt. You were really good. Så skete der fandme noget, mand. Hvad sker der for det? Vi var to mod... Var vi ikke to mod fem, eller sådan noget? Nej, jeg går langt igen. Det var et virkelig... Ikke meningen, vi skulle have vundet den der. Hold kæft, det var sindssygt. Vi får en assist og to kills. Det var sindssygt det der, mand. Kæft, det var gagak. Gagak. Jeg er ikke her. Kommer B nu. I think. Eller hvad? Rusher vi dem bare. Spændende sager. Don't push. Shock, shock, shock. Så fik de sgu en runde her i anden halvleg. Og nu kører vi altså noget økonomi, halløj. Så det kan godt være, at de også lige stjæler den her. Hold da op, eller hvad? Der røg bomben i hvert fald. Lækker. Prøv at se, bare jeg prøver den. Løber rundt om. Løber rundt om, prøver den. Vil du ikke nok please dø? Altså, Jesus Christ, man. Hvor mange skud kan man ramme forbi? It's B, vi har bomben. We got bomb. Vi har bomben, bror man, så... Han kan da godt være B, det skal han bare lov til. Det er altså en stærk øko-runde at vinde den her. No push, no push! Wow. Right, jeg tror bare lige, jeg chiller lidt. Drop me AVP, please. Stop med at ramme! Çocuk silahları bilmiyor, AVP diyor oğlum, AK lan oğlum. En scout? Den kunne man måske godt hygge lidt med. Pause, han er lige ved at lave pausen. Kommer han op på korten nu? Det gør han sikkert. Double door gelecek zaten muhtemelen. Prøv at han kan være double door. Beyni çalışıyorsa. Ya da short'a dolaştı. Det kan godt være, han er double door. Go save. Skal jeg save min AK, eller hvad siger du? Playtime, no time. Time's up, my friend. Nederen måde at tage på. Kommer han her egentlig? Det gør han ikke. Han kommer bag mig. Eller short. GG. 9-2. Outplayed. Jeg løber bare med halen mellem benene. Alright. Nice. Hvad rank var de her boys så? Hvem spiller vi med?
Det kan jeg godt vide. Er der nogen sådan nogle 62 stjerner vi spiller med, eller spiller vi stadig med Silvers, eller... Det kan jeg faktisk... Okay. 2 stjerner. Fedt. Game nummer 2. Hov, jeg glemte at opdatere min wins. 33 wins nu, det skal jeg lige have ændret. Det var jo one. Og den var en fort sådan noget. One tunnel, lower. Ja, jeg har set ham på radar. Han var der. Nice. Han var der i hvert fald. Han var der i et kort øjeblik. Og så var det som om hans hoved lige pludselig blev skudt ind i en anden dimension. Men han var der kort vejen. Nice. Let's get it, boys! Første runde i posen. Lad os sørge for, at der kommer mange flere efter den. Ja, ja, ja. Kunne der komme et rush her? Eller bare nogle... der kan også komme sådan 3 nades. Der er i hvert fald steps, der er ikke det? Godkend. Nice. Skal vi ikke bare køre den, så? Let's go long. Lad os køre den lang. Lad os køre den lang her. Vi kører den lang. One T-spawn. En T-spawn. Er han kommet fra B, eller hvad? Okay. Hvorfor er han tag? Så... Sight. Er der en i sight? Så. Tror jeg short screen, всего. Altså en her, eller hvad? Maybe long. Nice. Slap in the face. Det var bare lige sådan en vrrt. Det var lidt heldigt, at jeg ramte det skud der. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg gjorde det, men jeg ramte det. Hold da op. Jeg trak bare lige musen. Skød to bønder også. Og så var der et ansigt mindre på mit map. Hvad gør vi nu? Jeg tænker, at vi faktisk kan røge med. Vi skal have lidt røgelse med. Jeg er ikke helt sikker på, hvordan og hvorledes det skal bruges, men vi skal have noget røgelse med, okay, boys? Oh, here. Wow. Det var one. Det er en helt stor kanon, han er fremme derude. Oh my god. Go peek, go peek. No, no, no. Peek, go. Det er godt nok. Hvor er det sygt, at vi også bare går ind i den der stråle der i skud. Han står bare og sprayer dørene og sådan lidt. Hvad med? Jeg tænker faktisk, den bedste taktik, det er, at vi lige går ind og kigger, hvad det er for noget. Jeg skal lige se, hvad det er for noget. Og så bliver vi bare fuldstændig kørt over. Af for sin. Alright. Hvad med mit hold? Mit hold har ikke sådan den vilde økonomi. Jeg tænker faktisk, at jeg lige køber en Echo her. Så ser vi, hvad der sker. Er det B nu, eller hvad? Burde jeg lige købe lidt nades måske? Det burde jeg nok. Lad os prøve den. Vi har en, der står i lower. Vi går ind lige og kigger lidt her på B. Lad os se, hvad vi kan drive det til. Lower, lower. Two guys lower. Okay. Er der to lower? Wow. Sygt. Wow. I ved, vi er her. Prøv at prøv at stand, ikke? Er det flash? Okay. Wow. Altså, er der ikke nogen af jer, der bare kan holde et eller andet sted, mand? Så skyder jeg ham op ad trappen, så kommer han bagved og flækker mig. Altså, det er som om, der ikke var nogen teammates, der kiggede i nogen som helst retning. Ja, det var den AK. Nu taber vi så den her på grund af en AK, højst sandsynligt. Damn, zero flags. Zero frags. Ja, der har vi sgu to boys, der lige ligger dernede og hygger rundt. Spændende sager. Spændende sager. Nå. Lad os se, den her, den er i hvert fald ikke god. Den er rush, det er en samme rush. Here, one. Hvad er den i brug? Kommer en rush, eller hvad? Hvad er det? Er der en, der sniger sig frem her? Kommer i hvert fald nogle nades her. En flash. Ja, yeah, det er sjov. Åh! Lyderligt nok. Sådan er meget samt på chest. Lyderligt nok. Det bliver nødt til at sige, det var faktisk en rigtig lækker one-tap, han lige havde der. Så har vi da en. Altså, hvorfor er vi så gode i øko-runden? Det giver jo ingen mening. Jeg skal så meget have et våben her. Jamen, hvad sker der? No! Og han døde til nade.
Altså, ligger der web mere her? Det gør der. Ej, så er det en scout. Alt andet. Alt andet end scouten, please. Den har jeg altså virkelig ikke lyst til at køre på, den her. Er nogen, der kunne tænke sig en scout, fordi at... No, sir. Ligger en, ligesom en AK bare lige kigger på mig der. Altså, den ville jeg da rigtig gerne have, hvis... Alright. Så er vi ligesom i gang. Så er vi ligesom i gang. Wow! Der er simpelthen to, der allerede er nede nu her. Vi har to, der bare bliver flækket af ham der gudsniperen derovre, der hygger sig lidt for meget. Lidt op ad bakke. Er der en, der pusher op her? De dækker vel bomben, gør de ikke det? Oh my god. Au! Jeg havde sådan set råd til lige at købe en flash. Jeg kunne have kastet over i stedet for bare stormpisset. I need statement. Okay. Wow. Så jeg blev stormet af en, og en anden målede mig. Jeg skulle lige have været ude lidt før. Et bedre... Wow, et bedre sponsor end hvad der. Hvad sker der her, mand? Hvorfor er der... Det går der helt amok. Det går der helt amok her, mand. Nu kommer de kraftedeme også fra korten. De rusher os jo. It's crazy times omkring. Han ved bare, at når hans mate dør, så er han bare lyst til at peek ud, så er han bare sådan lidt... Hvad skal jeg lige pille dig bagfra nu, når du står og skyder mine venner derovre? Lad os bare prøve den her. Åh, så bomben ned. Ah, ja, ja, Johan, Juan, ja. Så, gå bi fast. Hvor skal man der? Ja. Maybe city would be hard, så. Help, what are you doing? Okay. Mid. Go B. Rolte, u dverjak but. 1B. Nice. Last 1B, må det så være. Hvordan vinder vi den der? Jeg synes virkelig, de er gode. 5-4, jeg er alligevel i positive score. Hvad sker der for det? Det er noget mere weird. Oh well. Jeg kan ikke brokke mig over det. Jeg kan ikke brokke mig over det her. Lad os fortsætte den gode stemning. I'll go B. Jeg føler, I er gode drenge, så I får lov til at dække af. For jeg er så PC-dygtige, ikke? Siger jeg, indtil de bare rusher B alle sammen. Ingen midt, ingen kort. Så det er fuld B, fuld langt. Det er langt. Recorded. Please no, please no. Det er langt. Hvad? Let's go. One shot. One shot. Short one. Var det ham deroppe, der døde? Nej, det var det ikke. Han er fandme slidt ham på korten. Help me, short. Shit. One mid. En mid også? Ej, jeg er helt blæst her. Short. Down. Jeg bliver nødt til at trække mig, fordi jeg er bange for at dø fra korten. Jeg er sygt bange for at dø på korten. Oh, thanks. Nej, det har... Vores mate kom op på korten. De er sat med slidt, mand. Han har 9 skud her. De er slidt. Det er så svært at ramme dem derfra. 4 bullets. Deres hoved er bare tiny. 4 bullets. Op ad bakke. Ja, den er hård, den her, mate. Det er den. Der. Nederen. Vi er ikke lige kommet ud på langt der. De fik sgu godt nok pushet den ind der, som man siger. Det var noget rod. Det var noget rigtig rod, men ved hvad, gutter? Det skal jo nok gå en anden gang. Måske. Flash, kort. Flash, lang. Flash, et eller andet. Jeg ved faktisk ikke helt, hvad jeg gør her. Jeg tror fandme bare, jeg rusher den. Nice. Jeg skulle have fandme kørt på den der. Jeg er bange for, at de venter på mig her. Jeg tør fandme ikke gå igennem, hvis de bare står og boller den af ved dørene. What are you doing? Wow! Okay! How long?
Lige pludselig så var sidebar fyldt med bad boys. Okay, shit, man. Hvad er det, der foregår? Lige pludselig så var sidebar oversvømmet med terrorister. Og det er mig, der ikke lige paid attention. Der kom der bare en milliard fra kort lige pludselig. Den er godt nok svær. Den er svær, my guy. Held og lykke med den. Held og lykke med den. Du har kit! Jeg skal fandme også lov, for du spiller tid her. Du vælger simpelthen at save din bison her, du er. Spændende. Nå. 5-5. Springo. Springo. Unis, slæver. Springo. Hvad er sådan, det betyder? Så er det, han skal hoppe. Okay. Hvad gør vi her, dreng? Nu skal vi lige have det her turn around. Vi skal have vendt den om. Vi skal have vendt skuden. Okay. Du har en AVP. Det er faktisk lidt sexet. Så hvis jeg vælger at gå med dig, fordi du dør, det kan jeg bare mærke. Jeg kan mærke på dig, du har ikke kontrol over den der kæmpe gøb. Du har ikke kørekort til den. Og så tager jeg den fra dig. SB. Alright. It is the B. Vi har en i midten, der står og kigger. Dark, eller hvad sker der? It's B, I recover. Bite, bite. B выходит. One mid. De er inde her. Wow! Jeg ved ikke, hvordan det foregår, men vi får simpelthen pillet dem ned her. Sindssygt, mand. Hvad sker der? Hvad sker der? Vi får stoppet dem der, mand. That's crazy. Kæmpe stop, vi får der. Kæmpe stop, mand. Hedder man, godkendt det der. Held og lykke med at komme ind i B nu. Fire mand stærkere end. Det var sindssygt, det der. Det var ham der med minivåbnet der, han flækkede. Det var faktisk, var det egentlig ikke ham, der savede, der lige flækkede alle sammen derinde? Fandme i orden. Kan jeg vide, om han stod box eller et eller andet sneaky, sådan han lige kunne pille så mange. Can you boost me to short? Jeg kan boost you, sure. One zero. Thanks. Palma. А выходит. Nice, man. Every pain there. Long. Yeah, Ness. Ness, Ness, yeah. Wow, er det for lang? On course. What the fuck? Var det for lang? Sygt. Okay. 7-5, 7-5, 7-5. Altså igen, jeg er ikke sådan super duper imponerende, synes jeg. Men jeg gør, hvad jeg kan. Alrighty. Men jeg synes heller ikke, jeg har haft så meget action. No one took mid. Er det så endelig lang nu? Er det bedre skidt? Er det endelig lang nu? Er det der vi er? One shot. Yeah, one. Info, info. Short. Oh my god, mid! Mid også? De er da helt spredt ud. Middle, middle, middle. Help me, yellow. What are you doing? Что ты делаешь? Почему ты мне не можешь помочь? Сдержался. 7-6. Пистолет переключи. Кефт, это сюит, это short, long и mid. Это было сон лет хектично, потому что они были сплитты по этому моду. Он вообще спиной был. Фокон 1 kill, это реально скит, слышишь? Класс, взял. С петухом играешь. Ай, men vil du ikke nok stoppe med at tale det sprog der, mand? Tag noget engelsk, så vi kan fatte noget. Ow. That hurts a lot. That sucks a lot. Nice. Go on, yeah. Where am I? Nice. I got you. Jeg tænkte nok, der var en, der ville prøve at snige sig ud. Fordi vi står lidt for... Vi har ingen B, eller hvad? I can. One Palma.
low HP. Nice. Han går da helt ape ham der, man. Ape shizzle. No long. Sekundish. 8-6, man. Fint headshot, jeg lige fik på ham der kom ud igennem midten. Oh, en assist. Nice, jeg fik lige en assist der. Jeg når lige at få en assist, men jeg ramte ind igennem døren. Ikke mit bedste game der. Man kan måske også godt mærke, at de begynder at blive lidt bedre. Så jeg kan ikke have de der... Det bliver sjældnere, jeg har de der games, hvor jeg bare sådan spiller 20-5. Fordi at de begynder at være bedre. Kommer der flashes her. 1 mid. 0 langt simpelthen. Passer ikke. En stor fed løgn. Kjell! Du... Hvad du gør? Er det kort? Jeg har tør ikke tjekke minimappet. Han rotated. Nu er I tjøj, jeg slipper på. Er det kort? Hvad fanden? Tunnel 1. Og det var et vaskægte vind. Well played, guys. For søren, den trampende. Okay, trampe, darke dark, Johnny. Fandme ikke det bedste i hele verden. Men 9-7, altså jeg havde positiv score. Ingen MVP-stjerner. Damn. Måske ikke lige det bedste i hele verden. Du har modtaget en anbefaling. Nå, hvor er I søde. Spiller lidt lavere den her gang. Spillet med 1 stjerner og også en silver. Ej, der er en 2 stjerne der. Ja. Jeg kan godt mærke, at de begynder at blive lidt bedre. Hey guys, good luck. Привет, всем нам удачи. Ja, hvad for noget? Oh, jeg skal updated min wins igen. Jeg skal også upgrade min wins. For det skal være nogle bedre wins. Jeg skal lidt mere på banen. Okay. I can't find Mike. Okay, helt sikkert. Vi kører bare uden så. Det skal jeg ikke tænke på. One long. One mid. One short. Det er kun også to tilbage. GG. GG very much. Det var ikke runden, man lige havde håbet på at ligge ud med her. Det er da for sindssygt, som han slår det våben af. Det er hustruvold. Han slapper det og slår det. Nogle gange med fladhånd, nogle gange med knytnæve. Det er ikke i orden. Molo banana. Okay, chok. Han kunne se mig. Guys, han blev lige søvset. Kartofler og søvs. Han blev suset ihjel ham der. Ikke én terrorist var død. Der er stadigvæk en fra deres hold, der ikke er død endnu. 10-0. 8-1, 7-1, 4-1. Prøv lige at se os. Vi døde alle samtlige 6 runder. Bare tævet. Jeg har ikke engang fået mit første kill endnu. Jeg tænker ikke, vi behøver at vise noget som helst for det her game her nærmest. Fordi jeg har holdt der ferie. Det er eddermame strengt det her, mand. Wow. Fuldstændig løbet henover. Jeg jagter stadigvæk mit første kill. Hvis jeg får 2 kills det her game, så er jeg tejet med førstepladsen. Altså, det er der, vi er. Det står helt skidt til. Så nu vil jeg have mit første kill. Jeg prøver i hvert fald. Er de rotated her? Okay. Det var ikke mig, der skulle have min første kill der. Eller er det? Eller er det? Tight for førstepladsen. Tight for førstepladsen. Jeg siger det bare. Vi har en, der er livet, men det er lige meget. Det gør bare, jeg ranker. Jeg placerer endnu højere. Der! Ej, jeg troede fandme, det var mig. Nej, jeg mistede min førsteplads. Ja, så det her game, det er bare... De virker godt nok meget gode. Hey, wow. Boost me. Relax. We lost. That was a great boost, my guy. My you man, you are idiot. You are man. Jesus Christ, man. Det var GG der. Nu er jeg sur. Kan I mærke det? Nu er jeg sur.
Never mind. Det skal dog lige siges, okay? At jeg slutter altså på 6 kills. Faktisk over 2 fra deres hold. Og vi fik også stoppet ham der psykopaten, der nægtede at dø. Han døde 3 gange nu. Så. Men det vil være skægt i nederlag. Men det skal I selvfølgelig også lige have lov til at se. I skal ikke have lov til at se hele gamet, fordi der var ikke så meget at se. Det var en masse runder, hvor der bare blev ventet på at få lov til at spawn igen. Fordi at, hold da op. Der blev vi godt nok løbet henover. Selvfølgelig også en der livet, men sådan det. Men ja. Dagens video indtil videre. 2 wins. 1 nederlag. Jeg skal lige have opdateret grafikken. Men let's go. Lad os blive ved med at push. Hello guys, do you speak Russian? Nope. Okay. No. Привет. I speak Danish. No, so I speak Spanish. Speak English. Hello, hvordan går det? Jo, tak. Lidt bedre, hvis vi vinder. Excuse me, Snapple boys, you speak Russian? Yes. Au! Mit fede ansigt! Two behind. Guys. Church. Okay, slap. Er det der fuld automatisk, den gun der, man? Plan B. Well played, guys. Fem i orden. CD. Last one is Inferno. Nice. Good job. Let's go. Fedt. God start. Kan vi tillade os at køre den store AK Daddy? Hvad er det for en pistol der er fuldautomatisk? Den lort er helt sindssygt. Er det den der eller? Nej vel? Go A. Two parts. Den var helt sindssygt den der. I just get banana control. Let's go. Banana control. Okay. Control that banana. Big boy. Jeg ikke, var det en scout, han lige var ude og hygge lidt med. Jeg går med ham her, bare fordi jeg synes, han er hyggelig. Der er ikke nogen. Nej, det kan jeg se. All clear. En på B. One B. Well planned. Hvad er det der sker? Hvorfor er det jeg bare mig op ned med den her? Kommer den sidste så her fra B? Det gør han. CT. Nej. Syg runde, så er vi tilbage. Back in it to win it. Johnny to Jesus. Go B. Jeg er bare klar for. Guys, I love you. Det er vigtigt at opmuntre folk, også nogle gange, når man spiller med dem. Og det behøver ikke være det behøver ikke være gensidig kærlighed. Det er okay, hvis de ikke elsker mig tilbage. Altså, sådan er det. Sådan er det bare nogle gange. Okay, AK-47-toget der er eddermame med lagt fra stationen. Jeg skal bare ikke have nogen, der kommer bagdørs, bor os her. Boosted. Åh! Oh, han kom lige der igennem moloen, jeg så ham godt. Han stod lige over med ansigtet over flammerne. Fuck! Tænkte jeg bare ville holde bagdøren, fordi at jeg vidste der var en der gerne lige ville komme hen og så bare tage os bagfra med bananen, eller på bananen. Nej, der er en der er muted derovre, en hyggefar. Okay. Lad os gøre et eller andet. Det tænker jeg er et godt udgangspunkt. Bare gør et eller andet. 2-1. Sure. Lad os gå op igennem midten. Sidder den? Nej. Den sidder bare overhovedet ikke. Og den er for lav. Jamen jeg er så dårlig til nades, mand. Jeg er så dårlig. Jeg skal simpelthen have øvet de der afstanden. Så moloen den sidder oppe på taget, og granaten den sidder nede i kælderen. Jamen det er simpelthen så fantastisk. Imponerende plays for Johnny.
Du kaster bare en granat, mand. Det er så i orden. One more B. Der er en til dernede. Hvis jeg bare lægger for ham til at gå derhen. Han sidder herover. One is pit. Good job. Plant. Plant episode win before her. Nice. How long? Hvad så? Going mid. Nice, very nice. Very good job. Se nu der, se nu der, se nu der, hvordan vi er tilbage på grinden nu. Det er et godt game der, det kan bare mærke. Det kan bare mærke, fordi jeg ligger nummer 1. Spiller godt, 5-2. Let's go. Ruby. I will follow you anywhere. I think they're playing three guys on B. Ja, yeah, det kan være. Den greb jeg godt nok, den der. Wow. 8 skade fik jeg lavet på ham. Det var ikke lige helt det værd med de granater der. Det var faktisk kæmpe stort fedt misplay. Hvorfor er der også løb rundt med granaterne frem? Wow, cremet i the ansigt. Det eneste han kan se, det er sne. Let it snow. Let it go. Let it blow, når du planter C4, yo. 2-4, I kan gøre det her. 2-5 var det faktisk. Hold kæft, det er i orden. Snapple Boys MVP. Fandme i orden, det der. Åh! Oh. Midt. Snapple Boys, han går på dem her, mand. Han overhaler mig. Han kan desværre ikke tank et helt magasins nakkeskud fra en kolt, som jeg ville kalde den. Men det hedder den jo ikke i de nye CS. Nej, nej. Jeg har lige præcis money til en AVP. Jeg har godt nok lyst til det, men jeg kan se mit hold. De sutter lidt her med økonomi. Rush mid with a frag. Med hvad for noget? Med en granat? Stacking nades, I see. One mid. Au. Fem i orden, fem i orden! Så er vi inden. Grab that whip! Det var bare en høn, der var i grav. Det var ikke noget farligt. Planter altså bare her, planter bare. Jeg planter faktisk overhovedet ikke. Hvor fanden var han? Lige meget, han er død nu. Nå, kom så, boys! You can do this! You're so very dygtig! 3 mod 1, vi har den her. De kan nok alle sammen slidt. Vi skal bare lade være med at stå i en klønge og gribe den høj. Hvor large? Mid. Short. Hvor han kommer rundt lige her. Library. Troede jeg. Han piller dem alle tre nu. Okay, library. Åh, sidste bullet! Nå ja, det var en øko. Det er sgu da rigtigt. Sidste bullet, hvor er det godkendt. Og så skal den være der. Så er der den store daddy. Så er det AVP'en. Skal vi kigge midt? Skal vi kigge banan? Skal vi kigge op i fjerben? Ej, det er problemet. Jeg er ikke... jeg er faktisk ikke gynekolog. Så lad os lige prøve at lade være med at kigge derop. Lad os... lad os lige starte med... Altså, vi nated midten før. Der var der ingen, så det ud til derop. Men man ved aldrig... Om de kan finde på det, dem boys. Kan de finde på det? Kan de finde... Nu laver vi larm, banan. Så kigger de helt sikkert. Så sådan lidt. Om så går jeg lige ud og hjælper på midten. Fordi jeg var mega dygtig. Det er gammelt. Eller hvad? For helvede, der sker ikke en skid her, mand. Lad os gå B. Lad os gå B. Ja, lad os gå B.
Så lad os mother effing gå B. Hvad sker der her? Hvorfor? Jeg synes du går lidt den forkerte vej her. Nå. Kunne de være noget igennem der, eller? Er de noget igennem? De er noget igennem. Okay, super. Lad os CC. Okay. Nå, CT minus 64. Low HP. Ja, yeah, we were low. Kan vide, om han går rundt, om han går church. Nice. Han har sgu ikke kommet langs. Han har nærmest ikke bevæget sig. Spændende sager. Sidste runde i første halvleg, baby! Ej, kom nu, Johnny. Du havde en forrygende start. Men det er som om, der sker ikke en skid, mand. Der hvor jeg er. 0 midt. Så går jeg B. Full rush B. Fool. Don't scare. Molotov full rush. Yes. Kalash and Molo. За Сталина. За Путина. Jesus. Ладно. Бог с нами. Boom. Fem god smoke der. Jeg går ind i smoke nu. Блять. Hvad fanden? Jeg er glad for, at jeg så hans ben. Okay. Okay. Var det bagfra? Det var det. Så. Det var rimelig meget. Banana. Kom frisk, din gutter, man. Jeg ved, du mega gerne vil vinde det her game. Problemet er bare, jeg er mega dygtig, yeah. I'm Gobi. I will go with you, please. Psycho, can I go with you, please? Окей. Okay. Я не понимаю. Ты как бы Майо. Ладно. Окей. Let's move out. I will go with you. А, окей, окей. Ай, гуй. О, окей. 5B. Jesus Christ. 5B. Double Beretta! Kæft, der er røgskøjer nogen af dem i svinge der. Yikes. Yikes. En tilbage. Last banana. Han er min! Han er min, man! Nah, sidste, nice. Sidste cool. Hvad skal jeg bruge det andet lort til, man? Sidste cool. Whatever. Kom bare. Kæft, man. Det er rædselslag nogle gange, når man stikker hovedet ud. Og så er der bare fem, og der er bare... Nej, du må gå bi. Nej, du må gå bi. Okay. Se nu der, jeg er sgu ved at hive førstepladsen hjem her. Let's do it. Lad os lige undgå de første nades her. Der kommer så ingen nades. Spændende. Godkendt. Okay, jeg går hele vejen. Apartments. Det skulle vel aldrig være en AK-base hernede. Shit, den scout det der. Det er du bare styr på det der, det ved jeg. I'm flash. Oh, fuck. Okay, de er tre! Der var stå dernede, og vi er selvfølgelig så dumme, vi går efter dem. Tre midt, mand. Men altså igen, det er også en måde at vinde på. Bare vente på at CT de bliver overmodige og bare jumper deres spawn. Det er altså også en måde at vinde på. Må ikke de løbet op af bananen så. Jo, bananfluerne kalder de dem. Kom så, job er. Job er og hans bror Nike er. Let's go. You can do this, mate.
En god molo. En rigtig god molo. Hvad gør jeg her? Hvad gør jeg her? Hvad gør jeg her? Hvad satan har vi faktisk brug for at køre en økker her? Det er jo lige godt dævlens. Det er jo lige godt dævlens. Hvad fanden gør vi så? Så kører vi nok bare en molo går fra. Det er den. Okay. Blue push method me. Han har nade som der. Fem i orden der. Han har i hvert fald flashet ham der. Jeg ved ikke om H1 den nåede at 2 mid. Full mid, full. 2 banana. Fuck. They are inside B. Alright. Igen. Det er en eco. Det er fandme i orden det der. Job er. Det er til Nike er her. Flyvende. MJ. Tak, Tom. Det tænker jeg. Det tænker jeg. Behind. Altså, du er Berettas! Hvor er sindssyg! Fandme i orden det der. Snip that weapon. Lidt træls tidspunkt at gå ud på, om man lige skal lade. Det er fandme nice try det der. Nice try. Nu har vi cash. Cool cash. Jeg ved faktisk godt, hvad tid det er. Jeg ved det faktisk godt. Jeg ved godt, hvad tid det er. It is time for the secret weapon. Okay, Bengal AUG i dit ansigt. Det er på tide, vi hiver den frem. Sagde hun også i går. Det er simpelthen på tide, at den bliver hivet frem. Godt var den skæv, slidt, brugt, sygdomsbefængt, men det er på tide, vi hiver den frem. Jeg elsker den her lyd, når man skubber med den. Kommer de bag? Jeg synes, jeg kan høre flashes, men er det vores egen? Der kommer en molo. De står stadigvæk nede i midt. Okay, det går fuldstændig amok. Oh, sorry. No problem, man. Hvad fanden sker der? Cash ikke en midt blue. De flækker jo hele pisset. Jeg var slet ikke med i den runde her. De flækkede bare alt, der stod i midten. Og der står en AVP dernede og goggerne. Spændende sager. No pushing, no pushing. I'm going to push. Last AVP. Oh nice, very nice. Yeah boy! Den kan noget AUG'en, ikke også? Sigtet. Det er som om, det er varmesøgende. Hvad gør de nu? You only get one shot. Do not miss a chance to blowjob. Oh yeah. Okay. Let's give it to them boys. Let's give it to them boys. Det er lidt hissigt sagt. Second mid. De bliver altså bare slagtet. Tror jeg rykker af. Jeg tror sgu de har opgivet den B der. Vi er simpelthen for vilde. They don't like to be pushed. Eller hvad? Er der noget hernede eller? Green on down here, by the way. Det er et meget mærkeligt spil det her. Meget mærkeligt spil. Så der er en med en scout her, der bare hygger den af for sindssygt. 2 HP boy. Got him! No. Sorry. Yank. Ah!
Lol. Nice! Thank you for game, guys. Thank you. Hvor fanden var min mate henne? What? Hvor fanden var min mate henne? Er der nogen, der ved det? Anyways. Another win. It is pure good times. Mega nice. Mega nice. Hvem spiller vi med her? Er nogen, der kan noget? Fint game, mand. Åh, han har 60 stjerner, ham der døde den. Sygt. Ja, det er en lille D-rank game for ham, monstro. Vanvittigt nok. Kæft mig, Snapple Boys, vi gjorde altså bare vores ting. Fandme et godt game. GG's! Tusind tak, fordi I set den her video. Husk at like den, ladies and gentlemen. Vi skal have opdateret scoreboardet igen. 35 sejre.